Hvad? Ja, nummer kvart i 11 var vi her. Nå. Det var det, jeg sagde, at du ikke var det billede. Det er imponerende. Det er vel egentlig om mig, der ringer sådan lige nu. Er det ikke det? Og ikke det studerende, der står her. Ellers måtte der være træls. Men det er jo sæson om arbejde, man kan søge jo. Ja, det er jo super. Du færdes bare, så ligger flere. Jeg kan godt forstå, at her er bange for at falde ned. Den har aldrig sat skoene. Ja. Den har han været i. Ja, jeg tænkte sgu nok, at han lige åbnede munden, han der. Hytte, tøj. Men flot er også den der Nu er du meget i det hele natten. Ej, helst! Så er det Emma solbrillerne, men I kan ikke se det. Nå, for at kunne se det. Det er godt. Du fryser nok. Du er sgu da med at passe, hva? Det skulle bare tage hende, hva? Blev han ikke bange for det lille? Lock it out.
ikke solbriller på. Det var godt nok flot. Ja, det er ikke noget nok. Jeg ved, om vi kan komme af. Det er så vart. Du er lige med vores. Ja, du er bare ude med dig, Bodo. Ja, og de skiver.